Good morning, Ransler family. Good morning, Nina. Hello. Vi har siddet og set, Den Blå Planet, eller hvad det hedder. Og så har vi siddet og fået lækker franskbrød med pålæg og hygge. Og så har vi simpelthen sovet herinde i nat. Det er fantastisk. Vloggen, der står i eksporter og en MacBook. Og nu tror jeg, at vi skal ud på lidt eventyr her i Henne. Med vores to hunde. Med vores to hunde, ja, og 30 børn. Nej, to hunde. Nå, to hunde, nå. Okay, team. Vi er lige kommet ud af døren, og det er fandme koldt. Hold kæft, hvor er det koldt. Det var ikke blot. Ja. Og alle de gange, jeg har været i Henne i mit liv, der har der altid været proppet med mennesker. Det er lidt noget andet, det her. Altså, jeg har aldrig kunne gå herude midt på vejen. Altså, fantastisk. Altså, vil du lige prøve handsker her, Nina? Kan de ikke engang nå derud? Dine fingre? Oh, alright. Nina, hvad er det, vi er på vej ned mod lige nu? Er det duftlys? Nej. Ej. Hva? Skal du have sådan en? Skal du have sådan en lille duftlys her? Nina, hun er her. Jeg køber en trøje, som jeg ikke har penge til. Jeg ved ikke helt, hvad der sker for hende. Vi skulle have vurderet den, der var flot. Skulle de have vurderet den? Ja. Skal vi have lidt bolsje at gå og sutte på? Nej. Egentlig ikke. Giver du? Ja, jeg har bare ikke en dankort med. Nå. Nå. Jeg betaler for alt, jeg køber. Åh, hun har glemt sit dankort derhjemme, ja. Bare lige skrive det ned. Ja, vi skriver det ned. Jeg drikker sådan en stor kop kaffe her, så tror jeg eddermame, at der kommer explosive diarrhea, mand. Prøv at se ved siden af en almindelig kop. Ej, nej, er det for alle pubertetsdrengene, det her? Det er til det Dalvlog family. Åh, det er tung. Hvad vi gør? Vi laver sådan nogle der. Vi laver sådan nogle her. Dalvlog titties. Prøv at kaste den ind i kameraet her. Ej, hvad laver du? Det var ikke Nej, jeg skal ikke have den der AIDS ind i munden der. Prøv at lige med dutten på. Prøv lige med dutten. Hvorfor er det altid sjovt? Det er kun her. Det er kun her på Dalblog, I kan få en pat i hovedet. Instinktivt tager piger altid ved magasinet, som er den ting, der bliver allervarmest på et gevær. Ja, lige tak. Jeg synes faktisk, min var mere bedre måde at gå på. Altså, der er ingen tvivl om, prøv at gå på har, min måde. Jeg har spillet. Der er lys i den. Der er ingen tvivl om, jeg har spillet mere Call of Duty nu. Der er lys ind i den. Så lige her før, så står Nina og jeg, vi står og kigger herinde på det her lille ishus her. Og så står vi og tænker, ja, derinde på vej hjem, der går vi ind og får en kaffe inden. Så kommer vi gående på vej tilbage, så er det kraftedeme lukket. Dog, mand. Men ellers fortsat fuldstændig dødt herude. Ikke mennesker. Der er kun mennesker inde i butikkerne. Så jeg har fået Irish Coffee. Jeg plejer normalt at få latte, som I kunne se i Edinburgh. Jeg har fået Irish Coffee. Hvad har du fået? Varmt kæmpe fløn. Hot cocoa. Med sarne. Hot cocoa. Med sarne. På vej ned til vandet nu, bare lige for at se, hvor smukt det ser ud. Men så også lige for at mærke, hvor koldt det er. Jeg tænker bare at læse skiltet der.
Nej, den er ikke. Nej, den er stor. Der er en ting, jeg har lært efter, med kæreste og veninder i et par år her. Det er, hvis der står sådan her på noget som helst, eller der... Det allerbedste, der, faktisk det der lille røde mærke, der sidder på hernede på pakken, ja, her, som lige ændrer prisen. Nå, det der, hvor der lige står, okay, se dato, hvor det lige er lidt billigere. Når jeg står inde i en forretning og ser alle de her dameblade her, så springer min hjerne altså fuldstændig i luften. Meget, meget ofte, når Nina og jeg, vi står nede i Netto, så siger jeg altid... Vi ender lige. Hver gang vi står i Netto. Hver gang jeg står i Netto. Der kigger jeg altid på de her fish dicks, som Kanye, han kalder dem. Fish dicks. Now I'm getting them. Because it's vacation. Nej, hej. Kraftedeme nu, der kommer en mere nu. En mere af de der unge piger i enhedslisten. Jeg fucking magter det ikke, jeg gør ikke. Ikke højtryk, ikke op med blodtryk, det skal du i sommerhus. Okay, jamen, jeg kan ikke. Det er så flot udenfor. At trails. Er der en af jer bros, der sender en Sony RX100 til mig? Eller nogle popcorn? Sony RX100 vlogging kamera. Eller popcorn. Nina og jeg, vi sidder og har fået hjemmebagt pizza, og Nina har lavet en hel pizza for meget. Hjemmebagt pizza. Vi hygger simpelthen så meget lige nu, og der er X Games, og så kommer der håndbold. Jeg tror, jeg sætter bærbaren herover, så vi kan se X Games, samtidig med, at vi ser håndbold. Nej. Og chiller. Jo, det tror jeg, vi gør. Nej, Nina. Det er en håndboldoplevelse. Nina. En time, du sætter ind til håndbold sammen med mig. Pervis. Her uden for skolens område, siden at der bare ligger smøger der, hva'? Det tror jeg, ja. Puh, her, Mathias, du ryger. You filthy man! Det er virkelig, det er lærerlommen. The teacher pocket. Coffee and a newspaper. Hvad er chancen for, at du får fnat herinde, Mathias? 1 ud af 100. Jeg ved ikke engang, hvad fanden er. Du har det nu. Du ligger nede. Ja.